Har du startet den? Shit, nej, vi står bare sådan her. Okay, nice. Okay, hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Majs med. August, vil du komme ind her? Ja. Og måske min lillebror. Han skal så lave saltoer. I har nok set mig før, ja, og så skal vi sådan lave saltoer. Og vi laver en challenge ud af det. Ja. Så vi siger, at jeg spørger... Og man har 3 forsøg. Ja, og vi siger, at jeg spørger nogen om noget. Lave baglandssalto, så skal han se, om han kan det. Og for han får 3 forsøg til det. Og jeg giver ham 5 spørgsmål. Og så skal han jo bare prøve at se, om man kan gøre de ting. Så... Jamen, så... Ja. Lad os gå i gang. Mario starter med at lave en forlæns salto. Eller? Et forsøg mere. Eller man har 3 forsøg jo. Jeg har 2 forsøg mere. Jeg kan godt. Kan så, Marius? Du kan ikke, August? Jo, August, det kan ikke godt, August. Ja, 1 minuspoint. Yay, Marius fik 1. Okay, August, du skal lave en koldbøt. Lav en koldbøt. Yeah, August fik 1 point. Og 2 point. Wow. Og så er det Nords tur. Så er det Nords tur. Marius, film mig lige. Marius, film mig lige. Varani. Varani? Ja. Hvad så? 1 point til Noah. Jeg spørger på mig om noget. Okay, og Marius skal så lave en araber. Ja, 1 point. Og så skal August lave... Han skal hoppe, og så skal han lande på numsen. Hvad så? På numsen, August. Land på numsen. På numsen. På numsen. Yay! August fik 3 point. Og jeg har 1, og han har 0. Jo, jeg har 1. Nej, Marius. Jo. Nej, du har 1. Jo. Marius, nej. Jo. Marius, twerk lige. Hvad? Twerk lige. Vi skal bare sige, i hver video skal vi så twerk. Ja. Fordi så. Det er jo twerking. En Burger King, så. Ja. Så er det Nords tur. Her, Marius. Marius, husk står over i det der hjørne. Ja. Hvad skal jeg så lave, Marius? En flik. En flikflak. Stående flikflak. Ingen stående baglænder? Nej, stående flikflak. Rigtigt. Og så en stående baglænder? Du får stadig kun 1 point for det. Men det er alligevel lige. Men har 3 point. Så må lige have blive på. Sådan der. Nej, der er 3 forsøg. 3 forsøg. Brug ud af, hvad jeg kan. Det skulle være stående baglænder. Nej, jeg skal ikke. Ja, det var også meget fint. August. Lav. Kan jeg godt finde noget at lave en knæplasker. Knæplasker? Kan du lave en koldbøtte igen, August? Hvad så, August? Koldbøtte? August, prøv at se. August, Marius, han kan godt. Han er nemlig stor. Ja, kom så. Kom så. Ja. Hey. Wow, August har 4 point. Og når det... Ja, så er det meget stor. Du skal lave en rygplasker og så baglandssalto bagefter. Så bankaboom. Ja, bankaboom. Vi kalder det for giboom. Ja, okay. 2 point til Majs. Yeah. August fører med 4. Og så kommer jeg, så kommer Majs. Hvad skal jeg lave, Majs?
Araber forland salto. Araber forland. Den er ikke god taget. Mener du? Ja. Kom nu. Skal lande på benene. Ja, slap af med. Ja, du får ingen point for det der lort, du laver. Hvad? Ja. Så er det August tur. Så skal hvad er det nu? Skal vi filme med August, ikke? Ja. August, du filmer. August, hvad vil du lave, August? Bare lav hvad du vil, bare hop. Kom, prøv at hop. Kom hop. August, vil du sige hej? August, vil du sige hej? Hej. Prøv at stå stille, August. Prøv at stå stille. Hej. Hvad? Hej. Ja, så hop. Wow. Og så altså August tur, så fører han med 6 point. Han der, altså det er Majs tur. Han skal lave forland salto. Majs. Han har stadig 2 forsøg. Jeg tager lige min strømper af. Så du ser den grimme fødder. De er lidt flot. Okay, jeg skal bare lige se. I kan godt se, at jeg laver benene, ikke? Det er bare, jeg glider, fordi jeg har strømper på. Som om, altså, det er jo ikke rigtigt. Han kan aldrig lave en. Ja, et forsøg. Okay, vi slutter videoen herfra, så vi må hellere have en god dag eller en god aften. Ja, okay, han siger, det er en forlærer, fordi han kan jo ikke finde ud af det, så hvorfor skal vi filme ham, altså? Koster tøsedreng, koster. Og så gjorde han det! Tøsedreng, jeg fandme. Hun siger hej. Hej. Sig hej. Hej. Ha' en god dag eller en god aften. Husk at subscribe den knap, der er den røde. Han har også en anden YouTube-kanal, der hedder Ryan Rash. Ja, Ryan Rash. Så vi ses. Jeg har så lige lidt flere visninger op. Ja, det er mine lower account, kan man godt sige så. Altså, nu laver jeg lige en bagland. Salto i hånden. Den her med i hånden, okay? Så hvis... Ja, undskyld, vi ikke lige slutter videoen lige herfra. Det får jeg, altså... Nej, Marius, jeg laver en bagland. Nu ses. Så ser vi lige mig lave en araber.